Det er ved at være efterår, og det her, jeg går rundt i, det er det, man kalder højlysdag. Det er altså sådan noget halvblegt noget, hvor man bare kan se frem til, at det bliver mørkere og mørkere, og det bliver koldere og koldere, og det blæser, og når man står op om morgenen, så er det bælragende mørkt, og i bund og grund, så er det simpelthen bare møgtrist. Men i virkeligheden er det det, du giver opmærksomhed, der vinder styrke i dig. Tænker du for eksempel meget på krise, så ser du krise overalt i aviserne og på fjernsynet. Venter du barn, jamen så ser du barnevogn overalt. Det er altså dig, der er herre over, hvad det er for en virkelighed, du ser. Og det er jo en interessant holdning. Altså det, der ligner gule prisskilte på de her træer ude i skoven, det er jo interessant at få øje på, at det her det er ikke blade, der er i gang med at forsvinde. Det er måske i virkeligheden blade, der er i gang med at komme frem. Man kan bare ikke se det endnu. Og så får man lyst til at sige, hold nu kæft, kan vi ikke bare få vores efterår og mørke og depression i fred? Se, det er for eksempel en brændenælde. Dine tanker giver anledning til bestemte følelser. Hvis du for eksempel er i gang med at tænke på sidste gang noget lykkedes rigtig godt for dig, så vil dine tanker rette sig efter det. Dermed vil dine handlinger tage retning efter det, og dermed følger dine resultater. Så tænk over, hvad du tænker. Forsøg at flytte dine tanker i retning af det positive, og prøv at finde det positive.